Har I svært ved at rekruttere, koordinere eller fastholde frivillige? Så skal I prøve Unity. Her er det muligt at oprette events og opgaver, som sendes ud til de frivillige i enten din forening eller til Unitys pulje af frivillige, som står klar til at bidrage med deres hjælp. Ved at samle alle opgaver og frivillige på Unity, bliver jeres aktiviteter mere overskuelige, og I får et større engagement blandt de frivillige.